den er peanut butter, den er sådan lidt klumpet-agtig. Tror du ikke bare, den er det? Det kunne godt være. Jeg ved ikke noget om peanut butter. Vil du putte bananer i? Ja. Eller jeg mælken? Tror du ikke, vi skal have tre bananer i? De her bananer er lidt små. Det kan godt ske. Eller mælk. Skal vi have peanut butter? Tror du ikke, det er en spis? Jeg gider ikke komme af. Vaniljepulver. Nu skal du bare have løjer. Det er det, lærte jeg min far. Mangler vi kun salt? Jo. Et nip. Hvad tror du, det er? Hvad tror du, det er? Tror du, det er med fingrene eller sådan spidsene? Tror du ikke, det er det samme? Vi tager bare sådan her. Så kan den bare blendes. Nu tror jeg sgu, den har fået nok. Skal vi smage? Ja. Den er meget sød. Virkelig sød. Skal vi ikke lige tage en selfie? Jo.